Jan, ved du noget om det der område på den anden side af skinnerne? Ja, du tænker på det gamle DSB-område derovre? Jeg har været derovre og kigge, og jeg undrer mig bare over, hvad det er. Jo, jeg tror, så har du nok været mere over, end jeg har. Fordi jeg har nok været over en eller to gange i mit liv, ikke? Ja. Altså, jeg er jo her altid, så jeg har jo ikke rigtig tid til at fare rundt i byen, jo. Ja. Ved du, hvorfor der er så mange af de der campingvogne i kolonihaveområdet, der er bare tomme? Altså, det virker meget forfærdeligt. Ja, men det er for nogle år siden, hvor de alle sammen optaget. Onkel Åge havde jo en eller to derovre, og han døde så sidste år, ikke? Snoopy Listan, han døde også sidste år. Det var i hvert fald to, der gik meget over. Ja. Ja. 24 gamle gæster og sådan noget, der kom dagligt, som der er døde i den periode, jeg har været her. 24, der er døde? Ja. Hvad er de døde af? Det ved jeg ikke, hvad de døde af. Altså, nogen har været 46 år. To Sage og Snoopy var 46. Marianne Slagter var 50, 51. Morgens Slagter 51. Jo, jo. Er der nogen, der sådan er døde under sådan, hvad kan man sige, uforklarlige årsager? Mystiske omstændigheder? Det vi snakker vi ikke ret meget om. Mm. Måske privat gør vi. Ja. Ja. Det er noget, du selv må prøve at finde ud af, hvis der skal finde ud af noget der. Der var sket en overraskende udvikling i lovesagen. Lågen var i løbet af natten blevet låst op. Hej. Det er Randi. Det er Christoffer Drejer. Detektivbureauet. Nede fra Detektivbureauet, lige præcis. Ja. Denne her sag med denne her låge, du gerne vil have åbnet. Ja. Den er blevet åbnet nu, faktisk. Nå, ja. Så skulle sagen være løst. Nu er den åben. Den er stadig låst. Ja. Men ærgerligt nok, for det her ville være fint, hvis den her ville være åben. Sidste var der åben. Og så tænker jeg... Ja, ja. Men hvem kunne have åbnet lågen og låst den igen? Det her ligger jo cirka over for en låge, der er sat for en overgang over jernbanen. Ja. Ved du, hvorfor den låge er lukket? Det har man fået langt ind fra banen Danmark. Og den er ikke til at få åbnet igen. Men hvorfor? Der kører ikke nogen tog der? I gamle dage, der kørte der jo mange tog, og der var aldrig nogen problemer. Har du nogen idé om, hvorfor man insisterer på, at den låge er lukket? Spørg ham derovre. Der bor derovre, han har nøglen. Han har nøglen? Ja, ham der bor i det røde hus. Ham der bor i det røde hus. Hvad hedder han? Men vi vil jo gerne have den åben. Ja. Det er mange, der gerne vil. Jo. Jeg hedder Christoffer. Ja. Må jeg forstyrre et øjeblik? Ja, ja, selvfølgelig må det. Jeg har snakket med flere hernede i Kæsser, der snakker om, at den der låge her, det kunne være helt fantastisk, hvis den blev lukket op. Ja. Og så siger de, at du har en nøgle til den. Ja. Og jeg har også skrevet under på, at det er vores ansvar, hvis der kommer nogen til skade derude. Der har vi den simpelthen. Der har været en, der har hældt lim i den side her. Der var en, der havde lim i? Ja, ja. Hvorfor det? Jamen, det er fordi, der var en, der har sat et par nøgler i, og så brækket dem af. Okay, ja, hvorfor? Af ondskabsfuldhed, over at han ikke kunne gå igennem her. Så det drejer sig om, at Banedanmark skal lave en ny kontrakt med dig? Ja, eller de skal kunne ophæve den. Okay, så det er ligesom, det er dem, der faktisk i bund og grund sidder på den? Ja, det er det. Banedanmark, goddag. Erik, mand. Jeg kan ikke tage telefonen lige nu. Men indtale venligst navn, telefonnummer og eventuelt meget kort, hvad sagen drejer sig om.
Du har ringet uden for vores åbningstider. Jeg vil ringe tilbage hurtigt. Hej. Hotellejerne havde ret. Hvis der skulle findes ud af noget, måtte jeg selv finde ud af det. Det var på tide at aflægge de forladte kolonihæver et besøg. Det virkede, som om campingvognen var blevet forladt fra den ene dag til den anden. De to, du kendte, som havde kolonihaver? Ja, onkel Åge havde en stor dejlig en, ja. Mm. Og Snuppe havde også en år. Ja, de døde sidste år, ja. Snuppe var vanvittigt dygtig til at gå og passe haver. Mm. Han fik også mod slutningen et godt job til en god løn, hvor han gik og passe haver. Og han var så lykkelig, inden han faldt væk. Kan I se, jeg kunne bruge til noget? Jeg fik lov til min egen penge. Du drømmer ikke om mig som en mand, han rejser sig for en helt anden form for livsindhold. Bare der er nogen, der stoler lidt på ham. Dem, der har de der kolonihæver, har jo sådan livstidskontrakter. Det vil sige, man kan ikke bare få dem sagt op. En af dem har sagt nej, den ikke gør. Ja, så det gælder om for DSB, at præsten må få dem på en eller anden måde til at forlade kolonihæverne. Havde DSB gjort noget ved kolonihæverejernes jord? Hvad er det, en person mener med, at kulturerne smager underligt? Var det derfor, folk fra kolonihæverne var døde? Hvem var det, der holdt øje med mig? Var DSB gået i gang med at forgifte kolonihæverejerne, der alle sammen var tidligere ansatte?